Hey, Sonny Higara her, og velkommen til den magiske julekalender. Nu har jeg fanget to flotte fodboldspillere. En fra AGF, Kasper Slot, som også er på det danske landshold, og den filippinske landsholdsspiller, Dennis Higara, som er min lillebror. Her, drenge. Low five. Oh yeah. Godt. Glædelig jul. Prøv at komme frem her. I sidder her med hånden. I er klar? Prøv at se, om det kan jeg gøre. Ja. Altså, brænder hernede. Brænder på dig? Ja, det gør. Jamen, det gør det. Jeg kan mærke det. Ej, hvor er det mærkeligt. Brænder på dig? Ja, det brænder på mig. Ja. Men gør det ondt på dig? Jeg er ligesom Silber. Ja. Kan du mærke det? Jeg kan stadig mærke det. Det er det, de kalder voodoo magic. Så husk at opføre ordentligt. Eller også så tænder vi lighterne under jer. Ej, hvor er det sygt. Hvor er det sygt. Jeg kunne faktisk ikke rigtig mærke noget. Først skulle jeg lige være med på den, og tænkte sådan, nej, det er ikke pas. Hvorfor kan jeg mærke noget?